Er du ligesom mig, træt af sved og kæmpe for en flot mave eller en sixpack i fitnesscenter? Eller er tiden der simpelthen bare ikke til at få trænet mavemusklerne? Så tjek det her ud. Nu træner jeg mavemuskler uanset hvor jeg befinder mig og hvad jeg laver. Om jeg så sidder på terrassen eller hjemme i sofa, det er fuldstændig lige meget. App-stimulatoren her er nem at bruge, og jeg kan mærke det allerede efter første gang. Som professionel fitnessinstruktør kan jeg konstatere, at det her det virker, og jeg tror på det.